Der er en, der har spurgt i en video, hvad hvis jeg får et nyt træ i haven? Hvad skal jeg så gøre? Og man kan sige, hvis man har sin kanttråd her, der løber ned langs hækken, og nu kommer man og sætter et træ her, så er der faktisk to muligheder. Man kan lade robotten køre ind i træet, eller man kan lave en eller anden jernkant eller et eller andet højkant rundt om træet, som robotten kører ind i. Og det med at køre ind i, det kan man faktisk, altså robotten er jo bygget til det, og den vil så stoppe og vende rundt. Jeg har bare læst og hørt, at den der sensor, der registrerer de her slag, på et eller andet tidspunkt, så bliver den simpelthen slidt. Der sidder jo et eller andet mekanisme i robotten, som bliver påvirket hver gang. Så hvis man har mod på det, så gør man det, at man adskiller kanttråden herover, klipper den over, og sætter noget ekstra snor på, hvor man så kører snoren hen og rundt om den her ø, man har lavet, om det er så en trampolin eller et træ, og så kommer man tilbage igen, og så videre sætter man den sammen med den anden del, der var der før. Og afstanden her afhænger selvfølgelig af den robot, du har. I vores tilfælde er det 30 cm, men det er jo helt individuelt fra robot til robot. De to snore, der løber her, de skal køre under samme pløk. Altså de skal ikke se sådan der ud, de skal simpelthen ligge oven i hinanden. Fordi ved at lægge dem oven i hinanden, så udligner det robotten. Og så robotten faktisk kører henover her og klipper helt normalt og betragter det som et neutralt område. Og så vil man bare have en ø herude. Så det er sådan, man skal gøre. Nu kan jeg lige prøve at vise, hvordan man samler sådan nogle kabler, når man skiller dem ad. Nu har jeg lige gravet lidt rundt i vores have, så vi har en gammel samlemuffe, hvor vi kan se, at der er to kanttråde, og så er der en samling her, eller en samlet muffe. Og så det, du simpelthen skal fat i, det er sådan nogle nye samlemuffer her. Der er flere forskellige modeller på markedet. Vi bruger altid den her, og der er nok også mere professionelle modeller. Og jeg har lige lavet en video af, hvordan du så anvender den her samlemuffe. Og måden du så samler sådan et par kabler her på, nu er de to forskellige farver her, det skal du ikke lige tage af, eller et par kanttråd her, det er, at man sætter dem i de to yderste huller. Det midterste hul, det bruger man kun, hvis man har sådan et gå-hjem-snor, guide-snor, man skal installere fra Gardena Husqvarna, så den bruger du ikke hver gang. Og så får de helt, du kan se enden af kabler i den anden ende, og så klemmer du simpelthen lige de her sammen. Bare tryk til. Og du behøver ikke afisolere eller noget. Klemmer du til, og så er de to samlet. Så det er sådan du gør, hvis du for eksempel får trampolin eller et træ, eller hvad man nu kan finde på at lave i haven. Så skal man lige lave en lille ændring. Og man kan som sagt vælge, at den skal køre ind i genstanden, træet, trampolinen, hvad det nu er. Eller man vil lave den her ø. Og jeg vil skyde på, jeg vil faktisk gætte på, at de har ret, dem der med, at den sensor, der hele tiden registrerer den tager altså skade på et tidspunkt, hvis den skal køre ind i sådan et træ hele tiden. Men det er klart, hvis det kun er et sted i haven, så bliver det relativt let. Men bygger man generelt sin have på, robotten skal bombe ind i trampoliner og træer og alt muligt, eller kanter på træ, med jernkanter omkring bed, så vil den jo tage skade på et tidspunkt, hvor man formoder. Vi har i hvert fald lavet øer, og vores robot bomber ikke ind i ret meget. Det skulle lige være, så vi har noget stående midlertidigt i haven, som den lige bomber ind i. Så jeg håber, det kan svare på, hvad gør jeg, hvis jeg laver for eksempel eller planter et træ i haven. God fornøjelse.